sprog. Ja. Og så kan man tale det her sprog. Når du bliver født på ny, frelst og bliver døbt med Helligånden, så får du også et sprog. Og det gælder alle, og det skal vi se på om lidt. Og den sprog er den personlige tungetale, der er til personlig opbyggelse. Men det betyder jo, at den sprog er til alle, der er døbt med Helligånden. Men det betyder ikke, at alle har de sidste tungetale. Det vil sige, at den tungetale læses på pinsedag. Fordi det, der er specielt med pinsedag, det var, at alle forstod det. Det vil sige, at når de talte, så talte de på andre sprog. Alle mennesker forstod, hvad de sagde. Og det er jo netop det, du læste før i 14. Ja. To, det der med, at når vi taler i tunger, taler vi til Gud og ikke til mennesker, fordi ingen forstår dem. Nej. Og det hænger jo, ingen forstår dem, det hænger jo ikke sammen med pinsedag. Har det været andre sprog, så har det i hvert fald nogen forstået dem. Ja, nogen forstår det godt. Ja. Og på pinsedag, der var det alle, der forstod, hvad de sagde. Og igen, den der med tolken. Nå, kom her selv. Nu taler jeg i tunger. Shilo, du kunne skisse, eller det. Der er ingen, der skal komme og tolke min tungetale, fordi den her tungetale skal ikke tolkes. Personlig. Den er personlig. For nogle år siden var jeg til en sommerstævne, hvor at jeg stod for at bede for en, sammen med nogle andre. Og så ham, som stod ved siden af mig, han fik en tungetale, der skulle tolkes. Ja. Og man kunne med det samme mærke og høre og fornemme, det her, det var ikke en persons tungetale. Det var højere end alle andre. Alt andet stoppede nærmest. Ja. Og man hører kun den her tungetale. Og så snart han havde kommet den tungetale, så kunne jeg bare mærke i min ånd, det er mig, det er mig. Så snart han var færdig, så kom jeg med en slags protein-tolkning af det her. Ikke? Og der tror jeg også, det er vigtigt at lægge mærke til, at man tolker, altså man kommer med en tolkning af tungetalen. Ja, ikke en oversættelse. Nej. Så at det er ikke det, at du ord for ord oversætter direkte det, han sa. Nej, du tolket det, han sa. Ja. Og der oplever den her dimension, så har jeg en ven, som for eksempel fortæller, at han var i Afrika, og så imens han var i Afrika, så står der en afrikaner, og lige pludselig begynder at tale dansk og fortæller, at han skal give sin liv til Jesus. Og han går hen til hende afrikaner bagefter, og hun kunne overhovedet ikke dansk, nej, og hun vidste ikke, hvor Danmark lå, og har aldrig hørt om Danmark. Nej. Hvad var det? Det var en tungetal, som man så på pinsedag. Og man kan sige, ja, tal dansk, det er en gave, jeg har fået, ligesom du taler dansk, og vi kan tale sprog. Og det er noget, vi kan bruge, når vi vil, og lade være med at bruge, når vi vil. Tungetal på samme måde, den personlige tungetal, er det noget, vi kan bruge, når vi vil, og lade være med at bruge. Ja, shilabada, det der, nu lader jeg være, så kommer jeg igen, shiloguski, salabada, det. Og det er noget, Gud giver os, og så kan vi bruge det. Ja. Men så de to andre tungetal, den tungetal, som så på pinsedag, og den tungetal, der skal udlægges, det er noget, som er afhængig af Gud. Jeg kan ikke bare stille mig op, hvis jeg møder en fra Kina, og så bare snakke kinesisk. Det er noget, som er meget specielt, og det er bare specielt, det man ser på pinsedag. Så når Bibelen siger, at vi kun skal ordentligt minde hende, det er kun at to eller tre skal tale i tunger en af gangen, og man må ikke tale i tunger, hvis der ikke er nogen til at tolke det, så taler den om tungetalen, der skal udlægges, og ikke den personlige tungetale. Og man kan sige, at når man står i en mødesammenhæng og tilbærer Gud, så kan man sagtens bære tunger, fordi at der bærer ikke jeg for sidemanden. Nej, men der er det min. Om jeg står i en stor forsamling, og vi har lovsang, og vi tilbærer Gud, så er det mig, og så er det Gud. Sidemanden glemmer jeg. Det, som er rundt mig, det er mig og Gud. Ja, man beder også i dansk, og Gud, jeg elsker dig. Man kan bære kinesisk, og du kan kinesisk, eller hvad du vil. Men det er ikke sant, når du bærer i en sådan stor forsamling, så bærer du ikke for, at de andre skal høre dig. Nej. Der bærer du mellem dig og Gud. Hvis du har en bøn, som du ønsker, at de andre skal høre, okay, så kan du bære på dansk, så de kan forstå det, eller du kan komme med en sådan her budskab, som skal tydes. Men det almindelige brug i en sammenhæng, der man er samlet, det er, at man taler direkte til Gud. Vi skal også tage og bare sådan helt til sidst gå igennem en del sådan her spørgsmål, når det gælder dette her med tungetale, med de åndelige gaver. Vi skal tage bare et hurtigt igennem det til sidst, fordi hvis du vil vide mere om dette her, så kan du tage kontakt med os, og vi lægger ud noteret og dette her. Så vi bare kommer til at hurtigt nævne disse ting. Og når det gælder dette her med at det her med åndelige gaver og at dette her, at det ophørte med at skriften, altså at man har fået samlet Bibelen, for det er måske
Jeg ved ikke om det er det største, men det er for et argument man hører rigtig meget, at det her med at når Bibelen blev samlet, så var disse ting færdige. Det er bare lidt underligt, hvis det skulle være sådan, så er det lidt underligt, at ikke det kommer tydeligt frem i skriften selv. At det er lidt underligt, at Paulus, han bruger et helt kapitel på at nævne, for om at tale om, om helligånden, om dåben i helligånden, om tungetaler, men han nævner ikke en eneste gang, at dette her kun er for en kort periode. Det bliver ikke nævnt. Gamle testamentet, apostlenes gerning og brevene, du finder ikke noget hentydning til, at dette med tungetale, dette med helbrede, det syge, det moderdrivelse, at det var kun noget, som skulle være for en kort tid. Og jeg vil jo sige, hvis det var sådan, at det skulle være for en kort tid, så er jo faktisk det lidt væsentligt. Det er meget væsentligt. Ja, ikke sant? Da er det godt at kunne vide det. Men Bibelen nævner ikke det. Hvis det var sådan, at det skulle ophøre, så bør man have mere skriftgrundlag, end at man plukker et vers ud af 1. Korinther 13, der Paulus egentlig taler om kærligheden, og siger, at det lille vers, som faktisk ikke egentlig hænger sammen, betyder, at når skriften blev færdig, så ophørte. Nej, det hænger bare ikke sammen. Det... Men det er også det, at man kan sige, at der er millioner, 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 millioner af mennesker, ja, verden over kristen, som oplever helligåndens gave. Ja. Og det er jo den største del, den mest hurtigt voksende del af kirken, ja, på verdensplan. Og hvis der så er nogen, som påstår, at det er ophørt, eller dem, der påstår, at det ikke er for alle, i praksis hænger det jo ikke sammen. Og dem, der siger, at det er ophørt, de siger jo samtidig, at den største del af kirken i dag er forført, fordi hvis det ikke er Helligånden, der gør, at de taler tunger, så må det jo være dæmoner. Ja. Hvis det ikke er Gud, som helbreder, så må det være dæmoner osv. Og der har jeg til et problem, fordi at jeg vil sige, jeg hører mange, som jeg kender, som siger, jamen det, som mener, at de tror, det, at det er ophørt, det, det her med helbredelse, tungetale og alle de her ting. Og så siger de, okay, men vi har forskellige syn, så du kan godt tro på det, men vi tror sådan og sådan og sådan. Men det er bare lidt alvorligt, hvis det er ophørt, og jeg praktiserer det. Hvis jeg oplever, at nogen bliver helbredet, og helbredelse ikke er for i dag, i hvilken kraft helbreder jeg det? Altså, det er lidt alvorligt. Så kan man ikke have fællesskab. Ja, man kan have fællesskab med dæmoner, det siger Bibelen ikke meget. Ja, ikke sant? Så der er jo problemer, at de har fællesskab med mig. Og det bliver problemer for mig, hvis jeg tror, at tungetale er ophørt, og vi er sammen med en, som jeg egentlig tror, taler dæmonisk. Ja. Altså, det hænger bare ikke sammen. Og det er det, hvis du går ind og undersøger det, hvis du ærlig og oprigtig går ind og ser, så vil du bare se, at jamen, det hænger ikke sammen. Mange, de holder fast i traditioner, de er opvokst i en kirkesammenhæng, som siger, at det er ophørt. Eller at det ikke er for alle. Eller at det ikke er for alle. Og så tænker de bare, at nå, okay, så selvom jeg ikke forstår det, og selvom Bibelen egentlig siger, at det er for alle, og selvom alt det her, så tænker man bare, nå, okay, men jeg vil bare ikke tage op kampen. Så jeg bare, sådan mener jeg, det er. Det holder bare ikke. Og igen så man bare, jeg kan ikke sige det tydeligt nok, at jeg kan mærke, at det bedrøver mig, og det bedrøver absolut Gud at høre den her. Ja, okay, det er fint nok, men det er jo ikke væsentligt, og man behøves det jo ikke. Der er ligegyldigt her. Ja, det er ligegyldigt. Ved du hvad? Det bedrøver Gud. Det gør det virkelig. Det bedrøver Gud, at han giver gaven til. Det bedrøver Gud, og Jesus siger, at det er bedst for at gå bort, fordi så kan jeg sende talsmanden hen i ånden til jer. Det bedrøver Gud, at vi ikke vil have det. At vi ikke vil være lydige soldater.